Velkommen til min tur til Greverup. Nu må jeg se, hvordan det går. Men sådan ser det altså ud, når man træder ind. Og det der lys deroppe, der er meget skarpt, det er altså min dagslyslampe, og det er simpelthen for, at der er nok lys herinde. Godt. Men her kan man se, der er et par broderier også, som jeg ikke har vist. Det der er ikke broderi, men så kommer der broderi her. Og her hænger min fine taske fra Henriette. Den hænger så lige på strygebrættet lige nu, men det er fordi, jeg vil ikke have kattene, de skal lægge sig på den. Under normale omstændigheder, så vil jeg lægge taske og sådan noget herovre i stolen. Men dem lægger kattene sig på. Nå. Men heroppe, ovenover skabet, der kan jeg se, der ligger rigtig mange puder, som ikke er i brug endnu. Og det er fordi, at jeg jo tit broderer et eller andet, som jeg så laver til en pude. Og der er flere forskellige størrelser deroppe. Jeg er ved at løbe tør for de små puder, så de fleste af dem, der er tilbage heroppe, det er nogle store. Men næste gang, jeg kommer i stoffestil, eller hvad de nu end har skiftet navn til, så har jeg tænkt mig at købe nogle flere af de små. Så heroppe i den kasse der, der er lynlåsposer, og det er fordi, det bruger jeg jo rigtig meget til mit garn. Og herover der er miniatyrer. Det er ikke fordi, jeg laver specielt meget med miniatyrer, men jeg har det gjort på et tidspunkt. Og så her, der er det der broderi. Og så er der den første af mine, hvad hedder de, kvilterlinjaler. Det er ikke fordi, jeg kvilter specielt meget. Fordi det ved jeg ikke rigtig, hvordan jeg gør, men jeg laver da lidt patchwork en gang imellem. Og de er super gode, de her linealer, når jeg skal skære både pap og stof. Så det er derfor, jeg har dem. Jeg skal lige flytte en stol. Men ind i det her skab, der vil jeg ikke sådan vise jer, hvad det er, fordi der er ikke særlig meget. Nå. Jamen, så har vi ham igen. Hvad skal vi jo? Nå, men herinde kan jeg sige, at det eneste, der er til det kreative her, det er med den der julekalender, jeg er ved at lave. Den opholder sig derinde. Men i det her skab, der har jeg så på øverste hylde, der har jeg, og de to øverste hylder har jeg mit strikkelager, eller strikkelager, mit garnlager. Og jeg har forsøgt at holde følgetrådene foran. Og der er også bomuldsgarn, og det her akryl og akryl-uldblanding, det vil sige, og det ligger så bagerst. Og så herinde, der har jeg så mit håndfarvegarn, og mit West Yorkshire Spinners, og mit kaskade, og hvad der sådan ellers er, af lækre garner. Så er der min strikkeetuier, som I har set, hvis I ellers har set alle mine episoder. Rigtig meget til kalkmaling. Det gjorde jeg en overgang rigtig meget i. Jeg købte en masse gamle urtepotter, som man jo kunne få for en femmer eller sådan noget. Og så har jeg malet urtepotter. Urtepotter skjuler i særdeleshed. Så. Og så hernede. Der er sådan en masse forskellige. Der ligger blandt andet sådan nogle strømpeblokker. Det er jo mig, der strikker en masse strømpe. Jeg skal nok vise jer dem på et tidspunkt, når jeg viser mit strikkegear. Så har jeg sådan nogle ispinde liggende, som jeg tror, jeg fik idéen af Henriette til vikleprøver. Det er ikke fordi, jeg har lavet nogle vikleprøver nu, men det kommer vel på et eller andet tidspunkt. Og så ligger der sådan nogle poser til forsendelser der, og så er der til min printer. Og hernede, der har jeg så en masse silkepapir. Det var fordi, jeg fandt ud af, at det var billigere at købe sådan en kæmpe læs. Men så nu har jeg da i hvert fald rigeligt med silkepapir. Og nederste hylde, der er bøger blandt andet til skole, så den behøver vi ikke kigge mere på. Så skal jeg lige larme igen, eller retter, jeg pauser lige. Her har jeg så min krægerreol her. Jeg tror, vi starter hernede. Her har jeg sådan nogle små papstykker af noget af det her rigtig, rigtig tykke karton, som I kan se.
Det er de mindre stykker, der ligger her. Men her har jeg altså lynlåsposer i alle mulige størrelser. Og her har jeg stofposer. Det er de poser, jeg bruger til mit stof. Jeg har også her, altså jeg har tre forskellige størrelser. Så har jeg rigtig meget papir. Det her det er til passepartout. Og det her, det er karton. Og nu har jeg nogle katte udenfor, der miaver. Der er sådan lidt kontorhalløj. Karton til at klippe og papir. Og her, der ser I så min needleminders, altså min nåleholder. Og det skal lige se. Det skal lige, ja, den er pæn stor. Jeg må lige gå lidt tilbage. Det skal lige siges, at det er bare dem, jeg ikke har i brug. Det vil sige, at eftersom jeg har 60 projekter, de næsten alle sammen har en needleminder, så kan jeg næsten gætte, hvor mange needleminder jeg har. Og heroppe, der er dem, der har med Buffy at gøre. Og vi har The Witcher her. Og lidt Star Wars. Og der er også en enkelt fra Doctor Who. Og der er en Gremling og så videre. Lidt Diablo computerspil. Og så er der noget med syning. Og Halloween. Og katte. Og jul og dyr. Så. Ej, nu hænger det her fast. Det var dog virkelig genialt. Det er selvfølgelig, fordi det hænger fast på en. Det er magneter, jo. Så nu blev der lige lidt rodet. Men altså. Her har jeg projekter liggende. Det plejer faktisk at ligge i tasken her. Jeg har bare ikke fået det proppet ned endnu. Det er færdig broderi, jeg ikke har monteret endnu. Det var den her, jeg viste i den sidste episode. Nå, her, der er sådan alt muligt blandet. Der er blandt andet den her, hvor jeg syr mit eget garn op. Her er der sådan, hvordan forskellige perler ser ud på count 16. Så jeg har en idé om, hvad størrelse perlerne skal syes på. Og hernede, der har jeg faktisk den her, som jeg også har syet, og det kunne jeg skulle vende den rigtigt. Det er til min temperaturhuse. Der har jeg simpelthen syet sådan en. Med nummeret, og så farven, og så hvilke temperaturer det angiver. Det er ikke alle, der er lige tydelige, men jeg gad simpelthen ikke at lave den for stor. Og jeg har det jo også på papir, så det går nok. Så har jeg sådan en her, som jeg faktisk næsten har lavet klar til at montere et broderi på et tidspunkt. Så har jeg købt sådan nogle her, fordi jeg tænker, at der kan man montere et eller andet broderi på i stedet for. Ja, de er da meget søde med dem her også, men de vil da være kønnere med et broderi på. Så det får jeg nok gjort på et eller andet tidspunkt. Jeg skal lige have fundet et egnet mønster. Her, der ligger der noget stof. Der kan man bare se, det er nok noget stof, jeg har ville bruge til giveaway på et tidspunkt, og så er jeg aldrig kommet videre med det. Nå, det må jeg lige få kigget på. Det her ved, der er alle mulige bånd, og det er altså ikke alle de bånd, jeg har. Jeg kan vældig godt lide det her zigzag bånd her, og det kan se noget kæmpestort. Så herinde, der er bare forskellige tools, magneter og sådan noget. Så her, der har jeg nogle af de her liggende. De her, de ligger der forkert, kan jeg se. Og der er nogle etiketter. De her etiketter, jeg bruger til mit stof og sådan noget. De her, de skal der hernede lidt. Der kan jeg se, der har jeg en masse af de her punch. Altså, hvad jeg købte under corona og nedlukningen. Fuldstændig vanvittigt. Og her, der har jeg så en masse forskellige rammer, som også kan bruges til broderi. Sådan nogle her. Det er de her typiske danske. Så jeg burde vel snart finde nogle motiver, der kan hænge i dem. Det kan også godt være, at jeg vælger at sælge dem, fordi det er ikke så meget den her måde, jeg monterer på mere. Men lad os nu se. Nå, så kommer vi til reolen. Her har vi så mit etoilegarn og mit coloris og alle de her specialgarner for DMC. Her der er proppet med diverse mønstre fra diverse ugeblade. Så er der nogle Kai Fassett bøger, hvis I kender ham. Der er noget til inspiration til både strik og broderi. Og en bog mere. Der er en
tysk bog om navne. Hvad hedder sådan noget? Navneklude og så videre. Men jeg tænker, i en eller anden udsendelse, der viser mine broderibøger. Det kommer til en meget lang udsendelse. Så har jeg nogle bånd her. Og de fortsætter faktisk herover. Der er også nogle satinbånd, og noget almindelig sygrej, og diverse bånd, og noget fake før. Og nu skal jeg lige huske, at jeg har den her med. Der er etiketter her. I starten, der købte jeg Avery. De er hammerne dyre. Nu er jeg gået over til Xerox. De koster en brøkdel. Så der er sådan lidt forskelligt her. Så herop. Åh, julekort og julestickers og almindelige stickers og passer og knive og diverse ting til giveaways og papirsposer. Det er altså sådan nogle slikposer. Så er der en elbrænder. Det er fordi, jeg havde en eller anden idé om, at jeg ville brænde nogle skilte til at have ude i haven. Jeg har ikke brugt den endnu, og nu har jeg haft den i 2 år, så på et eller andet tidspunkt får jeg det vel brugt. Så er der til at lave pomponger med og til at lave de der tassel. Altså, det kan jeg ikke huske, hvad hedder på dansk lige nu. Jeg skriver det nok lige, når jeg kan huske, hvad det hedder på dansk. Og deroppe i den blå, der ligger det redskab, jeg bruger, når jeg laver min nåleholder. Fordi rigtig mange af dem her har jeg selv lavet. Det vil sige, jeg har købt en, for eksempel sådan en som nogle som de her. Det var egentlig bare sådan nogle pins, men der har jeg så fjernet pinden, og så har jeg sat en magnet på i stedet for. Nå, så kommer der diverse krærebøger herop. Der er nogle af de her poser. Så er der lim og diverse. Der er så, hvad jeg har til strik. Det er jo ikke, fordi det er specielt meget. Jeg skal lige sige, nogle af de der tomme, men den ene af dem, der ligger nogle opskrifter i, de der små hæfter, man kunne få med til hendes verden og familiejournalen. Jeg skal komme efter dig. Så det der, jeg har en strik. Det her, det er så nogle af de bøger, jeg har til broderi. Altså, udover at jeg har den der store mappe der, så har jeg altså rigtig mange for håndarbejdet fremme også. Men dem har jeg stående et andet sted. Dem har jeg ikke stående fremme. Og her, der er så mit sytråd. Og så har jeg store sytråd. Også, altså de der overlocks, ikke fordi man symaskinen kan overlock, men fordi det er billigere, og så hiver jeg det bare over på spoler. Og her havde vi været. Så tager vi lige bordet her. Der er strips, og der er igen en masse forskellige bånd til diverse. Der fandt jeg nede i, jeg tror det var i 365, der fandt jeg sådan nogle, de her 4 æsker her til en 50'er. Og så tænkte jeg, det var da genialt til at have bånd i. Så her, der har jeg frogging tool. Til at, hvis man skal pille op. Og så her, der er alle mine rester. Og det er DMC-garn, det kommer jeg også til at, og der er også herover. Det kommer jeg til at tale mere om, når jeg på et tidspunkt kommer til at tale om det, jeg kalder tidsoptimering. Så har jeg min skæreplade her. Og min laminator. Eller lamineringsmaskinen hedder det vist. Så her har jeg perler. Og det er altså også til broderi. Der er de her stafelier, jeg har talt om. Der er 2 forskellige størrelser her. Kan jeg ikke rigtig få fat i dem. Sådan der, jeg skal huske at holde den op. Og så har jeg mine store broderi cones der. Så har jeg tomme notesbøger og kontoretiket. Alt muligt fest, tusser og washi tape. Det der, det er vist diverse, wow, nu glemmer jeg at holde den op, undskyld. Det her, det er vist diverse kvitteringer og sådan noget. Så har jeg noget patchwork og en masse sketches til at tegne. Det er ikke fordi jeg kan tegne, men jeg havde en idé om på et tidspunkt, jeg godt kunne tænke mig at lære at tegne, men det er ikke rigtig kommet videre. Og skriveredskaber, noget til skrivebord. Så har jeg lidt strikkehalløj her. Mit krydsnøgleapparat, og sådan en holder, og så den der til at fjerne de der nuller der. Så har jeg helt vildt mange fjer. Jeg aner simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre med dem. Så har jeg beslag og små rammer til broderi. Så har jeg diverse tusser, skriverskab med noget stenmaling, metalmaling, meget, meget tynde, de der fineliner, det er farve. Farvetusser.
og farveblyant og så videre. Her har jeg så pensler fra, når jeg laver kalkmaling. Og så har jeg sådan en dims her med alle mulige små ting i. Blandt andet så har jeg jo de her små minirammer liggende her og her. Der er de her strikkemarkører, ja, og de her, jeg har lavet til projekttasker. Og så hænger mit... Ej, ja, det har jeg helt glemt. Og alt mit lim, forskellige slags lim, det der. Og her, der har jeg så til noget af min farvning. Det vil sige, det der er vigtigst her, det er faktisk citronsyren. Barberskum, dem bliver brugt, det er en særlig måde at farve på, som jeg har brugt en lille smule, men ikke særlig meget. Og så er der en masse skriveredskaber. Så herovre, så har vi silkegarn fra Misocetas og mit eget farvet. Og heroppe, der er også silkegarn, og så inde bagved, der er bomuldsgarn. Og så her. Den der op. Det er min families navneklud, som jeg er så glad for, at jeg har fundet. Jeg troede, den var blevet væk. Det er min kære, højt elskede, afdøde faster, der har lavet den. Den der NOS, det var min far. HKS, det var min farbror. MS, det var min faster. Og den er, det var da ikke så meget gik fra hinanden. Han var på loftet og tog en masse ting ned, så fandt vi den der en kasse. Så jeg tænkte bare, at den skal ind og hænge her i mit nye krigerum, når han nu er flyttet. Og den hænger selvfølgelig herovre i hjørnet, hvor den overhovedet ikke får sol. For det vil jeg ikke risikere. Og så er der et af mine broderier her af Supernatural. Det er The Witch's Stitcher, der har lavet den. Og så tænker jeg, før jeg... Nej, det kan jeg sgu lige skal tage med sammen. Og så har vi broderi-regionen, kan man vist godt kalde den. Heroppe, der er fire af de her. Det er alt mit DMC-garn. Og nu beklager jeg så lige med lyset, men det er for at have lys nok, som sagt. Og det... Ej, det kan man ikke, det her. Jeg bliver lige nødt til at slukke den et øjeblik. Men det kan godt se, at lyset bliver noget dårligere. Men der står så alt det der sulky, jeg har vist frem. Nu tænder jeg altså lige lyset igen. Og jeg beklager, at den ikke stiller skarp lige nu. Nå. Men her, der har vi så mit stof. Starter herovre. Ja, forneden der, der er faktisk 8 og 11 count. Der er bare ikke noget 8 skilt. Der er nogle billedrammer. Og så heroppe, der er der 14, 16 count. Jeg ved ikke lige, hvor mit 18 count skilt det blev af. Det skulle altså også være der et eller andet sted. Det er nok røget ind et eller andet sted. Og 20 count, og 22 count, 25 count, og 27, 28 count. Her, der er der stof. Det er alle mulige forskellige slags. Det er altså bomuldstoffer. Der er også det lidt mere nørdet. Det vil sige Witcher-stof og Buffy-stof osv. Her, der har jeg alt muligt blandet. I den her grønne, der står min limpistol. Den store af dem. Her, der er rigtig meget af det her, jeg bruger til. Det er næsten ikke til det her. Rigtig meget af det her, jeg bruger til, når jeg laver strikkemarkører. Så jeg har rigeligt til det endnu. Og så er der til syning og så videre. De to nederste her, det er knapper. Og langt de fleste, det er knapper fra min faster. Og så har vi... Jeg skal lige hen her, undskyld. Og så har jeg passepartout, og jeg har masser af rammer i forskellige størrelser. Jeg køber billedrammer, når de er billige, eller når IKEA, fordi der er de ret billige også. Så jeg næsten altid har en ramme, der passer. Så hernede, der har jeg igen stof. Det er så ikke bomuldstof. Det er alt muligt andet stof og filt, som er her. Og så herover så kommer der igen forskellige stof. Der er blandt andet Halloween. Alt det er det røde, det er julestof. Og her, der står så de her, som jeg bruger til at præsentere med, når jeg præsenterer broderier i min podcast. Hernede, der står alt muligt forskelligt. Den, der nok... er mest interessant. Ej, nu ryger det hele ned her. Der er også fliseline og sådan her. Det er den her. Nu åbner jeg altså den ikke i dag. Det er almindelig broderi stofrester. Godt se, den er pænt tyk. Og det er simpelthen, der gemmer jeg. Bare det er en lille bit størrelse her, fordi jeg kan bruge dem til de her mini broderier.
Og så kan jeg ikke fordrage at smide stof ud, hvis der er noget stof, der kan bruges. Og så kan I se, så har jeg nogle. Ja, de der står derovre, det er broderistof, som alle sammen er 32 counts, som jeg jo gerne vil se, om jeg kan sælge på et tidspunkt. Og så er der forskellige kasser med lidt diverse i, og der er også garnprojekter. Så. Og så her, der har vi min. Hvad er det, det hedder? Engang husk, nu vender jeg den lige om. Den der, ja. Hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det hedder nu? Nå, men I ved i hvert fald, hvad det er. Så har jeg lidt skolehalløj. Det skal jeg jo stå et eller andet sted. Og så har jeg den her, som jeg farver i. Og der ligger så plastikkrus og plastikskier og sådan noget i. Så har jeg mit gavepapir. Så har jeg store rammer og rigtig meget det der tykke karton. Og jeg har flere rammer herovre, der er store. De der bamser, de betyder faktisk rigtig meget for mig. Den lille, den har jeg haft siden jeg blev født. Og den store, den har været min fars, da han var barn. Og den pude, de står oppe af, den har jeg faktisk ikke vist. Den ser sådan der ud. Den har jeg broderet, da jeg var 14, 15 eller 16 år gammel. Og jeg havde godt nok ikke ret meget mere end halvanden, to en halv centimeter, tror jeg, der var ud til kanten. Så det var ikke nemt at montere, men jeg synes, det lykkedes okay. I dag ville jeg nok have valgt et andet stof, men det var, hvad jeg havde af stof dengang. Så. Og så er der lige et par broderier der også. Her der har jeg så en reol. Det var en kommode. Sådan en høj kommode. Det var en kommode, jeg fandt et hus, der lavede ophørshus, eller hvad vil jeg sige. De lavede loppemarked, før de skulle flytte. Og den var sådan en lakeret gul-orange. Den var rågrim. Men jeg kunne jo godt se, at de her. Nej, der købte jeg. Jo, og den havde sådan nogle grimme firkanter, nogen, så jeg har købt de her. Så jeg har malet den med kalkmaling, og så min daværende eks, han var skidegod til sådan noget. Så han har monteret de her ringe her i stedet for, som jeg synes ser noget bedre ud. Den øverste skuffe kan så ikke lukke helt, men jeg har givet 100 kroner for den, så det er jo ikke, fordi det er voldsomt. Der er to skuffer her, I skal se indholdet af. Her. Det ser voldsomt ud. Der er pipetter, jeg bruger til, når jeg farver. Men det kunne helt. Jeg er jo spændende larme. Det kunne helt klart bedst betale sig, at jeg købte så mange på en gang, i stedet for at skulle give 30 kroner for 10 eller sådan noget. Jeg kan ikke huske. Jeg købte dobbelt så mange som dem der, med halvdelen solgte jeg så til min skole, fordi jeg bruger den i naturfagslokalet. Så det kom til at koste mig 150 kroner eller sådan noget, for alle de der ligger der. Og her har jeg så mine syrefarver. Og det der er herovre, der er. Nogle af dem er der blandet i og sådan noget, og så er der de her foliebakker. Så. Og så skal jeg se, om jeg kan få lukket her. Så er vi næsten ved at være her, fordi jeg glemte lige at vise de her. Det her, det er jo sådan typisk en for 2020, ikke? Det er et broderi. Det lavede jeg på 2 dage. Jeg startede på min fødselsdag i 2020. Og så syede jeg det, og dagen efter var det færdigt. Den der tiger, den har jeg lavet i 91. Man se der. Det var et mønster til en taske i alt om håndarbejde. Og i mange år havde den bare en skifteramme, men nu har jeg da fået den monteret sådan nogenlunde. Nu gider jeg i hvert fald ikke gøre mere ved det. Det her, den kan se, den er lavet 11. Det er sådan et resterprojekt af diverse garnrester. At det ynder jeg at lave. Det har jeg faktisk lavet rigtig mange af. Og så den her op. Den er altså lidt skidt at se. Det er alle de trådrester, jeg havde til over i 2023. Og så, hvis I kan se der for oven, så er der en, der råber, hjælp! Den så jeg i en eller anden broderigruppe, og jeg synes simpelthen, den var så sjov, så den blev nødt til at lave. Men I kan godt måske lige ane, at rammen den bliver godt nok fyldt ud, for hold nu op, og der er tråd der nedenunder. Fordi der er godt nok meget tråd.
Men det kan jeg heller ikke undre, eftersom jeg siden, var det 186.000 sting sidste år. Hernede, der står så mine tasker her med poserne. Nej. Jeg prøver lige igen. Der står så mine tasker med mine puder i. Forrest har vi Halloween og påske og så videre, så den bagerste, det er så jul. Så kan det godt være, at nogle af jer, der undrer jer lidt over den her pose her, for det ser da ikke særlig pænt ud. Men det er sådan en, vi sorterer i affald her i kommunen. Og det her, det er sådan en tekstilaffald. Så tænker jeg, der kan jeg da putte alt min stofrester og sådan noget i. Så det er derfor, den hænger der, og den er så sat fast med elastik, så den ikke ryger ned. Så ja, det var sådan ved at være rundtur i mit krærum. Det skal lige siges, at I må godt se det, men det her, det er så mit kontor, hvor jeg sidder. Og der er så også broderier. Og heroppe, der har jeg rigtig meget om broderier, også broderibøger og sådan noget. Og det her, det er så min Hall of Fame, ikke? Med musikere, og, som jeg har mødt og sådan noget. Og så har jeg så også mine tasker på døren. Så det var den her broderi, jeg har lavet, ikke? For mange år siden. Fordi jeg har været helt vild med lige præcis det band. Men det her, det er altså mit krærum. Jeg håber, I synes, det har været sjovt at se. Lad mig endelig høre, hvad I synes. Vi ses. Hej.